Julelys og julebag. Nissefis og velbehag. En god historie og måske en cigar. Det kan du få hos Christian og far. 19. december. Halløj, halløj og velkommen indenfor igen til endnu en dejlig episode af Jul med Christian. Og det er så varmt, så det er helt forfærdeligt. Ja, jeg har været nødt til. Jeg har været nødt til at tage jakke på og alt muligt. Så varmt er det. Så varmt er det faktisk lige i øjeblikket. Jeg ved ikke, om kan man høre fyret, det kører ikke. Nej, det er faktisk, det tror jeg ikke, man kan. Nå. Det er helt stille. Prøv lige at være stille. Kan man høre det? Ja. Ja, man kan godt høre det lidt. Er du klar? Ja, vi tager kaffe. Ej, jeg er jo en fugl. I dag var der ikke knald på. Så kan jeg lige hælde op for dig. Ja tak, og det damper. Og det damper. Og jeg kan hælde op for mig. Så. Har du fundet ud af, hvad du indspiller i julegave? Nej, ikke andet end en kaffemaskine. En kaffemaskine? Den kan lave hurtigere kaffe. Hvor hurtigt skal du gerne lave kaffe så? Meget hurtigt. Har du godt hørt, at der ude i Hinderup, der er der en julegade? Ja, det tror jeg, jeg har hørt en gang. Har du godt hørt det? Skal vi ikke prøve at tage ud og se den? Det kunne da være spændende. Det er Fredensgade. Okay. Ja, ja. Den kan vi jo tage ud. Nu, vi har faktisk ikke noget, vi skal nå. Vi har... Det kan være, at... jeg kender en, der hedder Sten, der bor nu. Det kan være, han kommer forbi. Nå, altså Hamsten. Ja. Ja, en anden Sten. Ja. Tror du, han vil med i Fredensgade? Ikke Rune Sten. Det kan være. Rune Sten. Ja. Granitsten. Nu fik, den fik du da åbent det der selv. Jeg tager lige... Jeg springer så over de brune kager der. De ser sgu blege ud. Jamen... har vi så meget i dag? Nej. Ja, hvad skal vi nå? Altså, vi har... Nu skal vi lige tænke. Vi har ordentligt oliefyret. Det kører perfekt. Kæft, det kører godt. Det kan I godt køre sådan lidt. Det lugter også godt. Det lugter skide godt. Det lugter skide godt. Det er en distant dunst af diesel her. Vi har... Hvis vi falder ned i stolen, så også fordi, at... Ja, så er det så fordi, det ikke var tæt nok. Men det tror jeg ikke, det er. Og vi har vi købt julegaver? Jeg har glemt det. Jeg har heller ikke fået købt dem endnu. Men det er jo det er den 19. i dag, ikke? Det er den 19. i dag, og ja. Jeg skal købe én julegave. Hvad er det for en? Ja, det er det, jeg ikke ved. Nå. Ved du ikke, hvad det er? Hvem er det til? Jeg ved, hvem det er til. Men du ved ikke, hvad det er? Jeg ved ikke, hvad det bliver. Nej, det er jo det, man sjældent gør her, når det er jul. Det er det, man sjældent gør. Men har du fundet ud af, om hvordan at hvad du ønsker dig? Har du fundet ud af? Nej, jeg har ikke fundet ud af, hvad jeg ønsker. Kunne du ønske dig en kaffemaskine? Nå, jeg ønsker mig en kaffemaskine. Mm. Jeg kan godt lide kaffe. En kaffemaskine? Jeg ved heller ikke, hvad jeg ønsker mig. Måske ønsker jeg mig... det ved jeg ikke. Måske ønsker jeg mig et par nye sko. Ja. Eller for eksempel... kunne det være... det ved jeg. Jo, jeg tror, jeg ønsker mig sådan nogle lamper til ens bil, så man kan se rigtig langt. Sådan noget fjernprojektør. Ja, det kunne være fint lige at få på. Det kunne jeg godt tænke. Men ellers så ved jeg altså ikke, hvad jeg ønsker. Skal vi lige se, hvad for nogen har skrevet herinde? Der er nogen, der har nogle ønsker. Vi kan lige prøve at åbne den lille bog her, og så læse, om der er nogen, der har skrevet nogle kommentarer. Så kan vi da altid lige få klikket dem igennem. Øh,
Per Hulqvist, han skriver: I er bare super. Sådan en vever, det er oliefyret der. Må jeg have i stuen, så jeg ikke kan høre alle de opgaver, konen har til mig. Det er en god idé. Det er smart. Jeg har et stort juleønske til jer, siger herr Pedersen. Mit ønske er, om I ikke nok vil filme og vise motorcyklen bare i 10 sekunder, og så lige fortælle, hvad det er for en. Det kan være, han får sit ønske opfyldt. Det gør. Det er jo det ikke kan jul. Vi godt. Det er jo ikke jul. Skal det være den, der er helt, eller den, der er halv? Det må du lige... Ja. Du lige skrive nu, at den, der er helt samlet, eller den, der er ved at blive samlet. Jeg tror, han når det, for hvis han nu ikke når at svare inden den 24. Ved du hvad, vi viser sgu en af hver. Vi viser... Det skal ikke hedde sig. Vi viser den, der er ved at blive lavet, og den, der er lavet. Det skal ikke hedde sig. Ja, der, og så er der kommet en klage mere, men det er ikke en rigtig klage. Fordi der står, at det er for hyggeligt. Det er for hyggeligt. Nå. Vi hygger os for meget. Det er fake agurksalat, hedder han. Det er fake, det betyder falsk. Falsk agurksalat. Nå. Må man ikke hygge sig så meget? Åbenbart ikke. Og ved du hvad jeg kan se nu? Nu har Olm igen ikke lavet batteriet op. Hey, jeg kan godt se, at det blinker. Du kan godt se det. Så er sådan en streg over. Så vi er nødt til at sige, vi er nødt til at skynde at sige farvel, så ikke det bliver for sent. Det er helt rystet. Noget du at sige alt det, du gerne vil? Ja, det tror jeg. I dag er noget rystet. Jamen skal vi så ikke bare... Skal vi ikke sige den anden dag, der vandt Danmark? Gjorde de? Nej. Så fandt jeg et flag i går. Jamen jeg tror så det er ikke engang, man kan se det for mig. Nå, skidt med det. Det er her omme bag. Men de vandt sgu da ikke. De tabte med det der. De tabte med et mål. Nå, det er fordi jeg ser ikke håndbold. Det er lidt guld. De tabte i guld. Ja, det er rigtigt. Tabte imod Sverige, ja. Har du set det? Kan du huske det? Det er jo for et par dage siden, de spillede mod Sverige. Tabte de? De vandt mod Sverige. Nå, men så har de vundet hvad? Bronze? Ja, de har vundet bronze. Det er derfor, jeg har hængt det op. Hæft, hvor er de dårlige. Så har de jo tabt sølv og guld. Det må de have. Det var ringe. Nå, vi må skynde os at løbe, fordi batteriet det løber. Ha' det pænt. Det blinker hårdt nu. Nu blinker det hårdt. Hej hej. Det var du ikke med på, hva'? Det er spillet ikke. Det er...